navn det er Anders Hansen. Jeg er 26 år, og jeg er første kører, og jeg er AH Motorsport. Og mit navn det er Nikolaj Aumann. Jeg sidder som anden kører i bilen hos AH Motorsport, og jeg er 25 år gammel. Super. Jamen, så siger du velkommen til jer. Og så må I lige høre lidt om, hvordan startede teamet op, og hvornår startede teamet op? Jamen, teamet startede op i 2018, hvor vi blev enige om, at jeg kunne godt tænke mig at køre klubrally. Så derfor brugte vi vinteren 2018 på at bygge en rallybil til det. Okay. Hvordan har I to mødt den anden så? Vi har gået i folkeskolen en gang sammen, tilbage i 7., 8., 9. klasse, må det være. Og der har vi begyndt at snakke sammen. Så har vi haft et års tid, hvor jeg har været på efterskole, hvor vi egentlig ikke har snakket sammen. Så har vi fundet sammen igen, da jeg kom tilbage derfra. Lad os op, hvordan har I så kørt sammen som team? Jamen, det startede tilbage i 2018, så det er jo det må være 5 år siden. Det er 5. sæson, vi starter på nu. Hvor Nicolaj og jeg har før kørt torsdagsrally, hvor vi har været afsted sammen bare for at hygge os. Hvor vi har skiftet til at være anden kører for hinanden. Og så er det der, hvor jeg egentlig har spurgt ham ad, hvad vil du være med? Og det vil han jo så gerne. Jamen, så har du jo kørt lidt, Nicolaj. Ja, det har ikke taget lang tid for Anders at overbevise mig. Jeg nåede at have min første bil i 2 dage, før Anders han fik rodet mig ud i torsdagsrally. Og jamen, så har jeg ikke givet slip på det siden. Hvad så er din relation til det, Anders? Jamen, min relation, det er, at min far, han har kørt rally. Og så tilbage i 2015, da han blev bedt om at være mekaniker på en rallybil. Og da de så manglede ekstra hjælp, så kom jeg ind og skulle hjælpe til. Og så gik det egentlig slag i slag. Lige pludselig så skulle jeg selv prøve at køre. Og da vi var færdige med klubrally, så kunne det være sjovt at prøve noget, der var lidt vildere. Og så endte vi egentlig med at køre DM-rally. Super. Og det gik jo også fint nok sidste år, kunne jeg forstå. Ja, vi endte faktisk med at vinde DM i vores klasse. Så det kunne næsten ikke være gået meget bedre. Nej da. Hvad så med dig, Nicolaj? Hvordan er det så at sidde siden af nogle gange? Når Anders han farer derude? Jamen, nogle gange der kan det godt lige gå lidt vildt for sig og være lige lovligt tæt på. Specielt med nogle sidespejle over i min side en gang imellem. men det er noget, man vender sig til efter et stykke tid, så er det lidt mindre skræmmende, og så skal der lidt mere til at skræmme mig i hvert fald. Men Anders han finder nye måder en gang imellem. Okay, jeg får en ny. Hvordan er det til at finde her, Nicolaj? Bliver du nogle gange køresyg? Det skulle jeg spørge for en, der hedder Simon Hyllemann. Han spørger, om man bliver køresyg nogle gange som co-driver. Det er hændt et par gange. Jeg har før hængt ud af siden af bilen, lige inden vi skulle starte op på næste prøve. Og lige med nød og næppe nået at komme ud af døren, før det kom op. Men der er ikke tid til at vente særlig meget længere på det. Og det er også noget, man løbende vender sig til. At simpelthen stole på den anden person og finde ud af, hvordan man selv undgår det. Det vil sige, at det er så Anders, der kører bise med, som bliver dårlig. Ja, det kan man godt sige. Hvor mange er I så, i team her? Jamen, vi er jo mandskabet i bilen. Det er Nicolaj og jeg. Og så har vi 3 servicefolk, hvor min far er den ene af dem. Det er Paul Erik. Så har vi Martin. Og en helt ny en, der hedder Kasper. Og han starter op i år. Martin har været med i et par år efterhånden. Og han gør det kanon godt. Han er altid med. Jo, jeg kunne forstå, men så er jeg sidste år. Det gik jo godt sidste år. Men vi blev mester. Og så fik vi kørt en del løb sidste år? Ja, vi kørte 6 løb. Alle DM-løbene. Hvor vi desværre udgik til det første med en knækket trækaksel. Så der var skulle holdes stram kabel for, at vi kunne nå at vinde DM. Jeg havde faktisk ikke troet på, at det kunne lykkes. Men det gik. Super. Med stabil kørsel. Det var super. Og han er ikke blevet dårlig, Nicolaj. Ja, det var faktisk samme løb, Nicolaj. Han blev dårlig. Men han blev dårlig på transportetappen. Nå. Ikke den herinde. Det var den. Det var en kilometer før vi var nået hen til start på den næste prøve, så sagde han lige pludselig, Anders, jeg har det dårligt. Du skal stoppe nu. Så holdt jeg ind til siden. Så brækkede han sig ud af sidedøren. Og så gik der lige et halvt minut. Så rettede han sig ind i bilen igen. Jeg er klar. Det må man sige. Det er professionelt. Ja, det er fint. Hvad så med jeres fremtidsplaner? Hvad skal I lave i år? Jamen i år, der kører vi rally short mesterskabet her i Danmark. Og så vælger vi at tage
resten af de løb, der også er i Danmark, så det er Rally Jylland ud over det. Hvad siger Anders? Hvad siger kæresten til, at du ligger og racer rundt derude? Jamen, for det første, så har jeg jo racerbilen, før jeg fik hende. Så der er hierarkiet bygget op der. Skal jeg klippe det ud? Ja, nej, kæresten, hun er egentlig fint tilfreds med det. Til at starte med, der sagde det hende ikke rigtig noget. Men nu er hun faktisk kommet med ud og køre sikkerhedsbil. Så hun er med til løbende. Hvor hun kører prøven igennem, før vi får lov til at køre fuldstændig tosset. Hvad med dig, Nicolai? Hvad siger familien til dig? Hvordan har de det med, du fra rum med en, der går der køresyg? Jamen, jeg tror, ud af min far og min mor, så er far nok den, der mest... Hvad kan man sige, glad for at se mig køre. Mor, hun kan godt finde på at lige tage hånden op foran øjnene en gang imellem, og så lure igennem fingrene i stedet for. Hun kan tider godt synes, det går lige lovligt stærkt, men de er begge to glade for, at vi har alt det sikkerhedsudstyr, vi har i bilen, og det gør dem væsentligt bedre tilpas med, at man ligger og kører voldsomt ud på landevejene. Okay, har du selv tænkt på at tage rette på et tidspunkt? Jeg har overvejet det. Nok ikke i samme DM-stil, som jeg kører med Anders. Måske noget klubrally en gang, men det er ikke... jeg indrømmer gerne, at Anders han er en væsentligt bedre fører, end jeg er. Så jeg føler mig næsten mere tryg ved, at han sidder bag rattet, end jeg selv gør det. Ja, så er det godt, det er delt ud på den måde. Det er rigtig dejligt, at det er delt ud på den måde. Hvad så? Har I nogle små sjove historier om hinanden? I kan stikke lidt til... Jamen, jeg kan godt starte. Ja, lad os starte med en historie om Anders der. Lad os høre det. Nej, jeg kender jo Anders som lidt mere stille type fra folkeskolen af. Der er simpelthen en gang, hvor der kommer Anders op til mig og siger, nu vil lillebror ikke køre med som anden kører i klubrally længere. Og skulle jeg ikke være med til det? Hvor jeg får bare sagt, jo, jeg ved ikke rigtigt, om han mente det som en joke dengang, men det virker det ikke til, han gjorde. Og så lærte jeg da også noget nyt om Anders, så det var den her lidt mere stille dreng, jeg kendte fra folkeskolen. Det forsvandt altså alt sammen, når han satte sig bag rattet af en bil. Det chokerede mig lidt første gang i hvert fald. Så vågner han op, når han kommer for ret i hånden. Det kan man roligt sige, han gør. Der er biler, der er blevet noget kun mishandlet ved at han sidder bag rattet, men det er ikke lykkedes ham at skræmme mig væk endnu. Nå, det er da godt. Og jeg tyder også på, at I har det godt her i time. Hvem er dig, Anders? Har du noget, du kan... Men Nicolai, det er sjovt, vi kan høre om ham. Jamen, det er jo svært at vælge. men jeg ved ikke, om det er specifikt med Nicolai, men i hvert fald sådan med teamet. Der har jeg en sjov historie her fra Tyskland sidste år, hvor vi skulle ned, og det er næsten knald eller fald. Hvis ikke vi vinder, så kan vi ikke blive Danmarksmester, så det skal bare gå godt. Og så kører vi ud på første prøve, og hvad gør jeg så? Jeg sætter den jo i et hegn. Vi understyrer ud i et skarpt højresving, rammer kanten foruden og snor rundt, og kanten over i venstre side. Og så er man jo noget deprimeret, må man nok sige. Vi når ikke engang at holde stille, før Nicolai, han siger, kør. Han var klar. Han var videre. Der var ikke noget chok. Vi skulle bare videre. Så vi får startet bilen igen og kommer afsted. Og det ender egentlig med, at på 45 minutter, der får vores servicefolk banket den her stakkels bil, får den rettet ud, får sat nye stumper på, og så er vi klar til at køre. Jeg skal selvfølgelig lyde en kæmpe tak til alle de andre, udover dem, der var i team, der hjalp til, for vi kunne ikke have gjort det selv. Hvad så? Kan du fortælle lidt om motoren, Anders? Om hvad I har herude? Jamen herude i motorrummet, der er det hele lidt adskilt, kan man sige. Hele fronten har været taget af her hen over vinterpausen, før vi kunne komme til at renovere det hele. Men den er ikke helt kommet på endnu. Vi venter på de sidste gearkassestumper, så vi kan blive færdige. Men det der egentlig er med den her bil, den er meget original i sin opbygning. Motoren er ligesom den kom fra fabrikken. Det er en 1600 motor, der yder omkring 135 heste. Så det er ikke det helt vildt voldsomme. Der hvor det ligesom bliver lidt specielt, det er hernede i hullet, der ligger gearkassen. Det er nok ikke til at se, men den er der nede et sted.
den håber vi til næste sæson bliver bygget op som en duckbox. Det betyder, at man ikke behøver at bruge kobling, når man skifter gear. Så det er noget hurtigere og noget mere holdbart. Udover det, så er alt det unødigt igen fjernet. Der er ingen sprinklerbehold, og der er flyttet lidt rundt på bremse, ja, kaliber og ting og sager. Det der også er lidt specielt, det er vores affjedring hernede. Og det hele, det er meget mere voldsomt opbygget, end det er på en almindelig gadebil. Det skal virkelig kunne holde til at få nogle tæsk. Og så har bremserne jo fået en omgang også. De er betydeligt opgraderet fra en standardbil. Og det gør simpelthen, det er meget nemmere, eller meget rarere at bremse ned fra de høje hastigheder. Ja. Hvad med nummerpladerne? Skal ikke have plader i bilen? Jamen, når man kører rally i Danmark, så er vi så heldige, at vi kan slippe for at have nummerplader på vores biler. Vi kan nøjes med de her små klistermærker, som man får endags prøvemærker på. Så slipper vi for at indregistrere i bilen. Okay, hvad har vi så herinde? Kan du se lidt om opbygningen herinde? Herinde, der har vi jo igen resten af sikkerhedsburet. Så har vi en lille hængekøje til at lægge vores hjelm i, hvis vi har lange transportetapper. Så er der det, der skal være. En førstehjælpskasse og dundkraft. Herover har vi en trekant og veste. Hvis vi kører motorvej, så skal de være der. Og så her er der en... Ja, det er brændstofslangen, der kommer op, hvor man kan få taget en brændstofprøve, hvis man bliver udsat for det. Hvornår bliver udsat for brændstofprøver? Jamen det er, hvis man kører internationale løb, at man kan blive udsat for det. Det har vi aldrig prøvet. Ja, så skal det her for at se, hvad I har brændstof i? Ja. Er der regler om det også, hvor meget det må være? Jamen det er jo, du må kun køre på almindelige brændstof herhjemme. Der er nogle regler omkring det. Ja, så Anders, må høre lidt om bilen herinde. Forstår du lidt om bilen? Bilens opbygning, det er jo egentlig, at man har taget alt, der er inde i en normal gadebil, og så pillet ud. Det eneste, der bliver sat i igen, det er instrumentbrættet her. Det skal være der, i forhold til de regler, vi kører efter. Men rattet er skiftet ud, sæder og seler er skiftet ud til noget, der er meget mere sikkert. Og så har vi fået en styrtbøjle i, så hvis vi skulle være så heldige at have en alvorlig ulykke, så slår vi os ikke. Det er selvfølgelig også pakket ind med skum her, for at tage eventuelle slag mod hjelmen. Så har vi vores GoPro. Det sidder jeg her og filmer ud af forruden. Her oppe i fronten, der har vi en skærm til at sidde, som er en GPS-tracker. Den sidder ikke i det, for noget man får udleveret til hver løb. Men den sidder der, så kan vi se alle informationer, hvis der er et uheld. Ja. Gearstangen er også original, men ellers så er der den hydrauliske håndbremse, der gør, at man kan blokere baghjulene. Så det er meget nemmere at lave en håndbremsevending. Og så har jeg ellers mine kontakter hernede i bunden til hovedafbryder og det ekstra lys, hvis vi skal sætte det på. Og brændslukkeren, den er her også. Der er et brændslukningsanlæg i hele bilen, så hvis vi kommer ud for et uheld, så skyder den af og kommer skum i kabinen og ud i motorrummet for at stoppe en eventuel brand. Hvad så, Nicolaj? Hvad har du over din side som co-driver? Kan du forklare lidt om det? Herovre der sidder jeg med mine papirer, hvor jeg har mine noter, og jeg har alle mine linjer med instruktioner, jeg skal give til Anders, mens vi kører, så han kan holde bilen på vejen. Alt det foregår op igennem et stemmeanlæg, der sidder ledninger ud til både min og Anders' hjelm. Og det er simpelthen måden, som vi kan holde bilen på vejen, hele vejen igennem en prøve. Udover det, så sidder jeg med en triptæller, som jeg kan bruge til at hjælpe os med at navigere imellem prøverne. Så når vi skal ud og køre på offentlig vej, så har vi afstandsmåling på, simpelthen. Ellers så er siden herovre rimelig ribbet. En af de få tillæg, der er, det er, når vi er ude og køre om natten. Så har jeg en lampe, så jeg kan se, hvad jeg skal sidde og læse op. Og ellers så... Ja, så er praktisk talt alt pillet væk fra mig. Jeg mister mit handskerum. Og til gengæld så sørger Anders for, at der altid sidder et nyt sidespejl på, når han hiver dem af. Det får sidespejlet over. Det får du nyt en gang imellem. Det er rigtig ofte, får jeg et nyt, det føler jeg. Det kan jeg så takke Anders for, jo. Det kan jeg. Tusind tak, Anders. Så siger jeg mange tak for, at jeg kommer og besøger jer. Og så får jeg mulighed at lykke i et nyt sæson. Jamen, det var så lidt. Det er altid rart at få besøg herude. Hvis man vil vide mere om os, så kan man finde os på Facebook, hvis man søger på AH Motorsport, og ellers på vores hjemmeside ahmotorsport.dk.